voldsomt lækker grej, det der Kenneth. Ja. Hvad er det for en forgaffel, du har købt? Det var sådan en Malossi forgaffel. Vi tænkte, at hvis det skal være vildt, så lad det være vildt. Ja, så lad det være vildt. Ikke? Det blev vi enige om. I hvert fald nogen af os. Det er ikke os alle, der er helt enige omkring. Har Jesper set den? Ikke helt nu. Han går lige herude bagved, så vi er lidt spændt på, det var lidt sjovt, at han lige kommer lige for hans reaktion. Ja, men han var jo også inde på, at vi skulle have en Malossi forgaffel. Ja, der skulle skides færdig. Og det skulle være vildt. Og skynder sig bare ikke. Det skulle være vildt og alt muligt. Men han ville købe den lille. Så stod han for... Det blev ikke den. Nej, han stod for at bestille den, og han bestilte den ikke. Så hjalp Simon. Ja, jeg slæbte ham med ind i det. Sådan en forgaffel her. Den blev ikke lavet til en York R. Så den er købt til en Gillette Runner. Og når man får gaffelen, så sidder det her rør i. Det her, det er bunden af York-forgaflen. Du kan godt se, det her rør, det vil jo aldrig gå. Så vi har fået det rør der, og det har vi fået smeden til at tage ud. Så har han taget det her ud af Malossi-forgaflen. Så har han drejet en bøsning, fordi der var forskel på størrelserne af røren. Sat ned i. Sat vores kronrørs i den her. Og så har han svejst den i bunden. Det der er i, det er på Yorken. Det er det her, de to her, det er styrestoppet. Altså når man drejer over, så duk. På en Gillette Runner, der sidder styrestoppet ikke lige der. Så det vi skal have gjort, det er, at vi skal have det her monteret. Og så skal vi ligesom have sat noget på stillet, så vi får lavet nogle styrestop, så det kommer til at gå imod hernede på en eller anden måde. Fordi ellers ikke styret, du drejer hele vejen rundt, eller ind til kablerne, de bliver trukket så meget, at det sidder spændt. Det duer ikke. Så det tænker jeg, at vi skal gøre i dag. I hvert fald begynde med det. Det bliver formentlig sådan, at man kan købe sig sådan en forgaffel her. Og så kan man sende sin bro ind, og så kan vi godt få sveden til at lave det for en. Okay. Men nu kan jeg ikke huske, at jeg mener, at forgaffelen koster 8.000. Altså det er også relativt dyrt at få lavet det her. Ja. Så det bliver en dyr forgaffel. Men det bliver rigtig godt. Kasper, det er meget bedre til her. Det har du ret i. Vi ses efter. Giver du ikke finde et shearfitting-sæt til en York R? Jo. Tak. Skal jeg bare tage det sådan lige fra hoften? Ved du, hvor det er? Det tænker jeg. Jeg tror nok, det er det her. Tak. Jo, det var ikke snart pille den her baglet der. Hvorfor? Simpelthen. Så pille det af. Bare irriterer mig, den der baglet. Hvis folk spørger, hvad forgaffelen koster. Hvad koster sådan en forgaffel? Den koster 7.400. Og så kan bestilles. Ja. Og så når du har købt den, hvis du skal have den på en York R, så skal du så have den forbi en smed og have det lavet om. Og det har jo en pris. Nå, det er ikke noget... Nej, de gør det ikke gratis. Okay. Nej. Så det skal man lige være klar over. Ja. Hvad skal du med det? Jeg skal bruge det her... Du har da lige fået helt nyt styrfittingssæt. Er der møtrikker med? Det var dig, der gik ud og hentede det på Piratviden. Så kunne det være, at du har kigget i indpakningen. Jeg hentede det styrfittingssæt, som jeg fik at vide. Men når man køber et styrfittingssæt original, så er der ikke til en York R de her med. Dem køber man ved siden af løs. Nå. Og den kan man sagtens genbruge. Jeg tror, der bliver noget arbejde i at lave det styrestopværk der, Kasper. Det er ikke bare lige. Nej, det tror jeg ikke. Det var dejligt at få noget ind under. Så. Nu kan vi slappe af. Det er godt, at vi skal filme det her, så vi lige kan forklare lidt igen med det styrestop, der vi skal se på magten. Lige nu der kan den jo bare dreje helt. Det går ikke. Så vi skal have noget svejs på her. Hvis det var min maskine, så er det bare for lov at være sådan. Ja. Nu er det jo ikke din. Det her det er en speedline scooter, ikke? Ikke en. Så vi skal have sat noget styrestop på her. Se det igen! Nej, jeg gider ikke se det.
Kasper, jeg ved simpelthen ikke lige helt, hvordan vi lige griber det her an. Vi skal have sat et eller andet på nedad heroppe. Men det skal jo også være sådan rimelig pænt. Nej, det må godt Det er være. jo bare fis. Det selvfølgelig skal det laves sådan. Ja, vi skal i hvert fald have lavet, så det ser rimelig ud. Jeg kan huske, dengang vi lavede det på Malaguti, hva'? Har vi styrstop på den? Ja, det Ja. er næsten ikke over. Fordi der satte vi en anden gaffel på os. Ja, ja. På en Sib SP. Ja, og der var det nemt at lave styrestop, fordi der kunne man lige sætte dem ind på stillet, så kunne man svejse nogle møtrækker på, og så lave det med nogle bolde. Så Ja. det var faktisk skide godt. Men det... Ken, vi går lige en tur omkring knalderen, så kan du lige tænke lidt over det. Ja. Ved du egentlig, hvad historien er med de der monsterstifferinger der? Det var noget jammer. Jeg kan se, at det er Stayon, der har lavet dem, så det er der nede herhjemme. Ja, det er noget jammer her. Stod for, tror jeg. Og hjemme her Danmark, eller? Det tror jeg, ja. Det er for vildt, den her. Det er ikke sådan en, der har været gennemskruet og alt muligt, så det er de originale skruer, der sidder. Er det en sjældenhed? Det er nok ikke så altid, man finder en jok med de originale skruer i længere. Det kan godt være, at de skruer dem derude. Jeg kunne godt tænke mig at få et eller andet tykt stykke jern, så vi må kunne svejse det på heroppe på en eller anden måde. Og så det bliver styrestoppet. Kommer til at sidde heroppe. Men jeg tror godt, jeg kunne godt tænke på noget, der var lidt tykkere. Måske noget ala den tykkelse her. Så det bliver sådan rimelig stærk. Det kan også være, at det her det er rigeligt. Jeg synes bare, det ser træls. Tror du ikke godt, det kan skrælle an? Hvis vi kan få det svejs på der. Jo, men ja. Men hvad? Jamen, min frygt var bare, om det drejede nok. Om den kunne dreje nok. Jamen, så kan vi da bare rykke den lidt længere herud. Men den behøver ikke skal dreje ret meget. Nej. Hvis nu lige laver en mand til den her. Ej, fik du... fik du sådan en glæde ned på? Kæft, din klasse. Ja, den er ikke så dyr. Den koster kun 500 sådan en lang her. Jeg tror simpelthen bare, at vi skal have dem sat fast der. Det bliver sindssygt godt, det der. Det kan være, at vi bare lige skal hæfte. Slive og så hæfte. Så er det lige spørgsmålet at få det sat rigtigt, de der stykker, du nu har skåret til at lave det styrstop af. Vi kan lige prøve at hæfte den på, og så se, hvad der sker. Skal vi gøre det sådan, at den får mest muligt lige nu? Første omgang. Så er det altid bare svejse på bagsiden. En klat her. Der. Prøv lige at tage den luftslange derfra, ellers bliver det kuk. Prøv lige at tage den fra der. Hører det? Så bare giv dem en strive ned langs siden, mand. Videre. Jamen, jeg tænker lige, vi piller den af. Men det ser fed. Jeg tror sgu. Det ser fed. Altså, Ej, jeg ved ikke, om det ser fedt ud, det der. Men i forhold til, hvad vi lige snakkede om før, så tror jeg, det her det er noget nemmere. Spørgsmålet var, om vi lige skulle give den en gang lak, og så lige lidt. Lak? Hvorfor? Vi skal have en male, faktisk. Jeg synes, det er stort arbejde, for noget, man ikke kommer til. Ja, kan vi maler den? Kender du egentlig nogen, der har lavet nogle fede guides med at male? Jeg har ikke svejt den. Det går ikke. Ja? Ja, på bagsiden, hvor ingen ser. Jeg vil gerne have det der svejt. Kasper er dækket af. Ja. Jeg får bare lige en gang sweat. Det er ikke rust. Det blev en malkende. Ja. Det er Kasper, der har dækket af. Jeg har brugt vores nye malertape fra HPX. Sådan lidt længere nede i bunden. Det er faktisk rigtig lækkert at bruge. Og helt fint, det du fik malet der.
Jeg tænker, det kan gå andet dertil. Nå, vi skal jo ikke have det her. Det kan vi godt lige sætte på uden fedt, fordi det skal jo af igen det hele. Ja, hvis vi skal male til. Det skal vi. Det skal vi. Hvad så Simon, mand? Check her. Kom for at se din baby. It's a big boy. Ja. Bare kende. Det blev faktisk rimelig godt, det her, hva'? Har du set styrstoppet? Det fungerar, trots allt. Jeg tror, vi kommer til at skal skære det her om lidt. Hvorfor det? Fordi vi skal jo også have forgaffelbenen, skal der også lige være plads til herude. Hvorhen? Herude. Jeg ved ikke, om de kan være der. Det finder vi ud af lige om lidt. Hvad griner du af? Jeg bliver helt befedt, når jeg kigger på den gaffel der. Nu ser jeg lige noget. Jeg synes, det ser langt ud. Ja, det gør man. Det må vi jo tage sammen. Men det kan da også være, den sætter sig helt vildt, når den kommer ned. Jeg sad her og tænkte faktisk lige det samme. Den blev høj. Så skal der støtte om at få højere på Men du bag. skal godt tænke på, at forhjulet sidder langt over. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt. Men det ser bare lige, altså... Jeg tænker, jeg kigger lige ned på displayet, hvad derby, det var sgu da sidste år, mand. Men altså, når man kigger på, hvor akslen bliver, altså, så er det ikke helt galt i forhold til baghjulsakslen. Det går. I er nogenlunde på linje. Det går nok, siger du. Ja, det er godt, den ikke kan være så dyr. Ja, selvfølgelig bare jeg finder på noget andet. Hvad? Nu må jeg prøve at bestille en anden en, hvis det ikke gik. Man, det ser fedt ud. Og altså, den kan bare være. Altså, det er lige lidt med det der, men det skal vi alligevel skære i. Altså, det her styrestop, jeg er faktisk rimelig glad for lige nu. Ja, det her, fordi den er tung, jo. Altså. Ej, der skal styrestop på. Hvis jeg? Spørgsmålet er, om vi lige skulle sætte et gammelt dæk på bagfælden, og så... Men jeg har bare ikke forhjulsaksen, den passer jo ikke i. Der skal vi have nogle andre lejer. Kan vi ikke til nød, kan vi ikke lave en fuskerløsning? Jo, men den kommer Men bare det, til at det sidde... bliver bare ikke helt center og sådan noget, det ved jeg godt. Den kommer også til at sidde og knuppe ind i den her linje. Jamen, ja. Det er bare lidt ked af. Mega. Ej, den skal have en lidt højere støtte. Umiddelbart ser det ud til, at der bliver masser af plads inde bagved. Ja, du skal kommer også til at gå op sådan der. Så selvfølgelig, hvis vi piller det der helt af, så er der selvfølgelig noget plads. Men det kan vi simpelthen ikke gøre, før vi har den rigtige forholdsakse. Det kan vi ikke komme hen. Nej, jeg synes, vi skal have de forholdsvejer først. Så kan vi sætte den ordentligt på, og så kan vi sætte nogle strammere på, så kan vi trykke den helt sammen. Så vi skal starte med at finde de dæk, vi skal bruge. Hvad er det for nogle? Bridgestone. Skal jeg bare finde nogle Bridgestone? Eller? Ej, det er lidt trist, ikke? Jeg tænker, at vi har nogle racerdæk i Bridgestone. Kan vi ikke finde sådan selv? Har du skrevet op, hvor jeg skal finde? Yes. Ja. 1, 2. Jeg skulle godt gøre det sidste stop. Vi har fået vores spacer fra smeden. Var det 12 mm, den skulle være? Ja, det tror jeg. Jeg har ikke målt den endnu. Jeg tænker, at han har lavet den på det mål, vi har aftalt. Det er lækkert ser det ud. Ja, det gør det. Ja,
Ja, nu har vi lige prøvet at sætte dit dæk på. Den skal vi selvfølgelig have af fældene igen, fordi at vi skal jo... Vi bliver nødt til at have med alle fælde. Ja, det gør vi nok. Ja. Jeg lugter, at du har så ild på de dæk, de skal på nu. Det her, det er bare for at se, hvordan det lige passer med vores spacer, og når dækket sad på, og hvor meget plads vi lige havde at give jer. Foran, der skal vi have fordækket på, så vi kan se, hvor meget plads der er inde bagved, når forhjulet er monteret i gaflen. Med den type dæk, vi ønsker at køre med. Okay. Jeg tror lige, før vi har plads til det fordæk der, så skal vi lige have noget endnu mere her. Jamen, så var der også et eller andet med at finde ud af, hvor høj scooteren er, for vi er jo vel en lille smule urolige for, hvor høj maskinen lige bliver. Jeg tror, gaflen er en my længere, end den var før. Ja, men det er den, men vi skal lige finde ud af, hvor lang dæmper vi skal have på bag i den, så det kommer til at passe. Altså, skal jeg stille en kamera og hjælpe dig, eller hvad? Nej, jeg kan godt selv. Så har vi fået hjælp af vores kære smed igen. Den forgaffel, den kommer jo fra en runner. Så vi er nødt til at skulle have nogle andre lejre i forhjulet. Og så skulle vi have lavet sådan et bøsningsstykke, der ligger mellem lejren. Det har vi fået ham til at lave, hvor hullet bare er større i. Så har vi fået ham til at lave 2 bøsninger. En til hver side af forhjulet. Så i den bredde, det nu kræver for hjulet, det sidder i midten. Ja. Det ser da stridt ud, mand. Er det ikke så Sikken er så dum, den fælde der. Jeg tror, at man piller det der plastik af dernede inde bagved, så tror jeg også, at vi kan få plads til noget kølerværk her. Vi skal lige have set, men hvad med, når der kommer noget tryk på? Ja, men den fylder jo op her. Ja, okay, touché. Så alt efter hvor meget plads der lige er herinde bagved det her. Og hvad vi har af køler. Jeg tænker, du finder det frem, vi lige har, der giver mening. Nå, Ken, hvis du vil være færdig med at godkende formiddagens venneanmodninger, så kan vi komme videre. Ja, den eneste jeg venter på, det går sådan set dig. Jeg vil ud og finde det køler. Ja. Hvor der var naboen og hente på den anden side så? Det her, det er Narato-køleren. Håndsvejs, og det synes jeg, den er ret nice. Ja, jeg tror ikke, vi får plads til den, desværre. Ja, den er lidt tyk i. Den kommer simpelthen til at fylde for mig. Nå, du vil ikke have den anden vej? Jamen. Sådan der. Det er da racy. Men det er lidt dumt med de der... Men jeg kommer heller ikke til at kunne være der for indvendig benskjold. Hvad du laver, Ken? Det var bare for ligesom at have fornemmelsen af, hvor meget plads havde vi egentlig at gøre med herinde bagved. Nu har du da smadret de skjolde der fuldstændig. Der skulle nye på alligevel. Det havde vi besluttet. Så det er lidt overkill, sådan at man bare rykker sådan en ny skjold til. Vi brugte 10.000 på for kaffe. Men også ellers lækker. En fed køber. Fedt, når der bare står på jakke i bunden der. Jeg er ikke i tvivl om, hvad det var. Jamen, er det ikke præcis det samme som Runner? Jo, tror jeg. Det er lidt duer. Vi kan godt se, at det bliver plads. Vi har ikke pladsen. Så skal du vende den om til den snøvs der, den kommer den anden vej. Kan du det? Ja, men den er jo nødt til at skal være i toppen, den her. Ja, men hvad hvis du sætter den over den anden side, så der er fremad? Ej, det duer sgu da ikke, så det slangen går fremad. Hvad så? Nu må slangen til at gå ned foran køleren. Ja, det er uret. Nyt styrstop. Hold nok ikke ret længe, det styrstop, desværre. Ej, det er ligesom om den kommer med en vis autoritet, den der får forgaffel der. Sæt nemme voksen, den bruger. Der er så længe grunden til at pakke den der i. Vi prøver at se, hvor det er en CBR-køler dernede, eller hvad? Jeg ved ikke, hvor den har fået navnet fra. Om det er... Jeg tror, det er fordi, den passer på en CBR. Skal vi prøve at få Honda Nikolajsen ud?
snakker om. Der kommer nok også lidt meget til at skal lave et stykke hul i det her skjold der. Men den er egentlig fed, synes jeg. Men jeg har set nogen på, jeg tror faktisk også, jeg har vist dem, men det kan jeg ikke huske. Nu kan jeg lige forklare det her. Hvor der er skåret et hul her, så den ligesom, hvis man forestiller sig, at den går ind, nu er den lidt støvet, dem her, så kan jeg lige tegne det ud. Forestil dig sådan, den skærer ud her, og så kommer den faktisk ud her. Det tror jeg, vi skal prøve med den her med det samme. For jeg tror, hvis vi kan gøre det, så kan den her godt være der. Altså det, vi har prøvet nu, der synes jeg, at den her, det er det, der sådan giver mest mening. Jamen, hvad hvis vi prøver lige at rakke igen? Er det helt no-go? Jeg er ikke... Den her, du er ikke udbredt fan af den der. Jeg prøver bare at få den der igennem, fordi jeg synes, den er fed. Ja, det bliver ikke det. Nej. Jamen, jeg synes også, at Bæren, den var fed. Det vil være mit andet valg, hvis jeg skulle bestemme. Jamen, så skal den jo bare på. Vi kommer nok til at lave det hul i det der skjold. Det er da fint, vi skal have nye inderskjold på. Så har vi lige et at forsøge Ja. Ken han udvikler lige færdig her, så forklarer han lige, hvordan det ledes, når vi går i gang. Det er slet ikke sikkert, at det er sådan her, de huller skal være, Kasper. Men jeg tænkte, nu bliver vi nødt til bare at have nogle huller i det skjold her. Så vi ser, om det kan lade sig gøre. Jamen det der sker, det er jo egentlig, at du sætter mig til at finde nogle eksempler over på computeren. Og så synes jeg, det gik... ryggen til, så tænker jeg, det er noget mærkelig lyd. Det er jo vinkels lige, hvor han kører med den. Det var bare fordi, jeg synes, det var lidt træls at blive med at vente. Kendt skrevet til handling. Jeg har misset lige lidt the action. Sådan er det. Men vi kan jo godt se, hvad meningen ligesom har været. Vi er nok nødt til at have et lidt større hul. Det er jo godt, at vi skal have nye inderskjold, uanset hvad. Det kan godt være, at ham, vi har set der har den anden køtter der på, at han ikke har en forgaffel på for en runner. Ja, det kan godt tænkes, ja. Der er jo også en begrænsning for, hvor meget plads der lige er. I forhold til stillet, jo. Det sætter jo også sin Bare begrænsning save lidt i det. for, hvor langt den kan komme ind, ikke? Og den skal også kunne dreje. Nu skal jeg ikke bestemme, hvordan du skal lave den. Kan du ikke pille hele skjoldet af, og så prøve at hænge den op på stillet, og så lige prøve at se, om den overhovedet kan være der for gaffel. Du filmer. Ken, du... Uanset hvad jeg kan, så tror jeg simpelthen. Så hvis det der hul, det bliver lidt større. Der mangler stadigvæk lille frigang. Der vil have siddet bedre der, og så helt ind mod stillet. Der er bare ikke rigtig plads der. Så skal man i hvert fald snitte lidt i det herinde. Jeg tror nok, vi har flere gamle jogskjolde, vi kan montere, når jeg har skåret dem her helt fuldstændig i smadret. Hvad så? Jeg har glemt at tænde. For? Det er lidt snigere, end det du gør der, Ken. Men det virker ikke rigtigt, sådan som jeg havde håbet. Nå, skal jeg fejle efter? Okay, jeg kan godt se. Undskyld. Det var fordi, jeg troede, at jeg vidste, hvordan de her de gik igennem, men det var slet ikke det, der var problemet. Det der havde jeg også selv kunnet gøre, ja. Men altså, det var da pænt af dig lige at hjælpe mig med. Altså. Jamen undskyld, jeg var for smart. Kasper, jeg laver bare sjov. Rolig. Du er så sur i dag. Det er helt vildt. Jeg kender ikke nogen så sur mand som dig. Det er rimelig træls med det der beslag. Slag? Hvad snakker du om? Hvad for et beslag? Altså, jeg vil sige, hvis den springer nu, den her, ikke? Kommer den altså, ja. Der til, Kasper. Kan komme. Hvor er den i bunden? Yes. They see me rollin'. Så der er sgu noget plads alligevel, hva'? Ja. Jeg tænker også, det beslag i siden af køleren her, dem kan vi også godt snitte af. Dem får vi ikke plads til alligevel. Nu starter med at skære i knaldet. Men det er jo selvfølgelig godt værd, at der
Hvis du skærer det med, at du så kunne spare noget skæren i knalderen. Ja, det var jeg vil selvfølgelig gerne også bevare så meget af skjolden som muligt. Er der plads til en? Ja, det tror jeg. Jeg tror godt. Skal vi? Jeg tænker, hvis den kommer til at sidde sådan der. Skal selvfølgelig nok stadigvæk være lidt huller inde på den anden side. Det må godt være sådan, den går så langt ud til, at man står og kigger på den og tænker, den køler, den går på, når det er på. Det kunne faktisk være fedt, hvis den sad sådan her, bare lige 1,5 cm fra fordelen. Ja, ja. Kan du ikke lige køre på den bare lige sådan et stykke op? Jeg tror ikke, det her er så sundt. Det der plastik, det er... Ja, for sige, hvad det blev god det her. Skal lige... Jeg tror, det bliver sådan noget, eller det der køber, der kommer til at skal sidde. Det tror jeg, vi kan få til at fungere. Det ser voldsomt ud, mand. Så laver vi sådan, når den er helt i bunden, så kommer køleren kun sådan et stykke fra forhjulet. Så skal vi bare lave den beslag til den køler. Og så kan det være. Det er fordi de beslag, der sidder i siden, dem kan ikke rigtig bruge det. Det er ikke plads. Men det vil sige, at vi behøver faktisk slet ikke skære i indvendige benskjold. Nej, men spørgsmålet er, om vi ikke skal lave nogle enkelte huller i det. Så der kommer noget Sådan der ligesom gennemgang. Ellers så bliver alt det varme luft jo bare lukket ind heroppe. Det tænker jeg, vi gør. Ja. Vi har 2 de der beslag deroppe. Det duer så ikke. De kommer også til at forsvinde. Det er heller ikke så godt. Så ser vi nok nødt til lige at cutte lidt af dem deroppe af. Hvad for noget? Beslagen deroppe på toppen. Må ikke dem, den skal hænge i? Jo, men der er ikke plads til den. Det har vi så ikke lige prøvet endnu jo. Så det er ikke sikkert, Det havde vi ikke lige tænkt på. Hvad så? Du siger ingenting. Nej, ja. Det står lige og tænker lidt over det med de beslag her. Fordi at det her det er jo sådan nogle aluminiumsnogen, der ikke man godt bukke i et par gange. Og så er det over. Men det er ligesom hvad vi har at gøre med. Nu passer han ikke mere efter den har været ude. Sådan der kan det godt skrælle af. Den var godt nok der. Jeg kan ikke også sidde og glemme dernede, så... Ja. Vi kører! Så er en stift til toppen. Det der, det kan godt gå. Men det er noget skidt med de beslag i bunden. Fik du lige lov at lidt gå og rode lidt? Ja. Hvad er du kommet til? Jeg tænker, jeg er ved at prøve at lave et beslag, vi skal bruge til det kølerværk her. Så hvad er det der for nogle sorten? Det er sådan nogle gummibøsninger, faktisk til udstykningsrør fra Polini. Ja. Hvorfor sætter du dem på? Hvorfor bolder du det ikke bare på? Hvis man gør det, så sådan en køler, den ryster simpelthen i stykker fuldstændig. Den er nødt til at sidde nogle gummibeslag af en eller anden art, sådan en køler. Der er altså ikke rigtig nogen vibrationer i sådan en racermaskine. Overhovedet ikke, nej. Og hvis man så har Theo krumtarmen sammen med en klaphammer, så er der slet ikke. Jeg tror, det her det bliver godt. Ja, jamen det tror jeg. Ellers spørger jeg over dum. Det var det, jeg sagde før, at jeg nogle gange bliver nødt til at opføre mig, som om jeg er dummere end jeg, for at få det til at fungere. Hvis der er nogen, der synes, jeg siger noget dumt, så er det bare en rolle, jeg påtager mig. Så. Det er totalt nice med det her inderskjold, men det er mega nemt at filme. Det er i hvert fald nogle huller til det her. Og den kommer til at se i vejen, den båndstrammer der, når vi kommer ud og køre. Nej, det kan bare lade andet over. Og det er rimelig dårligt, det går her. Det kan være, der er nogen, der har brugt det som dårn, jo, dengang de monterede det. Men jeg kan selvfølgelig lave en kørende prik med bord. Det var ikke så dumt det der, hva'? Og hvad det koster et bord med anden det ordentligt, sgu nok. Det kan godt være, det er det, der er gået Det ser galt. bare spidse godt ud. Ja, hvis den var så lav, men det må den ikke være. Nej, men altså de der bøger. Ja, det er så sindssygt. Man. Det er lækker. Det tror jeg. Hvordan kan det være, du bruger dem der, ikke Umbraco? Er det fordi, de er lavere? Nemlig. Lige nu har vi jo lidt pladsproblemer.
er ingen grund til, at der skulle sidde noget. Men hvad så? Er det så bare skjoldene, der holder dem nede i bunden? Nej, men der skal vi lige have lavet et beslag dernede. Det bliver vi nødt til. Ja, det skal ikke være sådan, når vi piller skjolden af, så hænger køleren bare og sejler. Nej. Jeg tror desværre, at vi er nødt til at skære de beslag af, der sidder i siden af køleren. Og så måske gå med et beslag i bunden til at holde køleren. Okay. Fordi der kun er et. Men den sidder sådan lidt i klemme ude på skjolden, og det er også træls, hvis skjolden ligesom sidder i. Hvis Jeg klemmer om det. Ja, fordi hvis du så vælter, så er det helt sikkert, at den får et ordentligt hak køleren. Og sådan en her, den vil jo komme til at vælte. Ja, det er lige så grader over at tænke på den gaffel, der den bare så kurer han efter. Men sådan det jo. Det er spillets regler. Du kan godt se, hvis de her lige kom væk herinde. De 2 beslag her, de forsvandt i sider. Men jeg er ked af, at der kun er et af de beslag, der jeg godt har drømt om lidt mere. Godt se, hvis der havde været sådan en der også. Det havde været det. Det var godt, det kom væk, det der, Kasper. Nu mangler vi så bare nogle slag. Ja. Jeg kan selvfølgelig spørge smeden, om han kan lave sådan en der. Det kan være, det bliver noget døj. Ja. Du er færdig for i dag, Ken? Ja, det gjorde vi. For den her gang. Den har været lidt ind og ude af værkstedet. Vi havde håbet, at vi skulle have køler og det monteret i det afsnit her. Men vi har måttet have køleren op til smeden, for at få svejset et beslag mere på køleren, for at vi kan få den til at sidde ordentligt. Så vi når ikke at få den på før i næste afsnit. Nej. Desværre. Du har siddet lige derinde. Men så er der også noget at se frem til, jo. Det kommer næste gang. Det man tænker, der tager en time at lave, det kan bare tage 4 timer at lave. Ja. Hvad tænker vi, der skal ske næste gang, når vi har monteret det der kølerværk færdigt? Så skal vi jo egentlig bare have det skilt lavet fuldstændig, og sendt stillet afsted mod noget sandblæser, glasblæser, something. Ja, vi skal lige lave beslag til tændingen og sådan noget. Vi skal have tændspolen til at sidde rigtigt. Og så tænker jeg, at vi skal have en skilt lavet. Og så skal vi have snakket om, hvad for en farvestil det skal være. Måske. Kasper har nogle gode idéer, det plejer han at have. Det er også farligt lige nu at sige, nu laver vi alle de ting her, men vi skal have lavet det kølerværk færdigt, og beslagene bestilt. Når vi har gjort det, så begynder vi ligesom at skille ned, og så tænker jeg, at vi skal have motoren bagefter. Jo. Jamen indtil da, stay tuned. Ses.